Hej, og hjertelig velkommen til et nyt afsnit af denne, ja, det er miserable journeyman, er det efterhånden. Vi kæmper stadig for overlevelse, og vi gør, hvad vi kan, det vil jeg sige. Vi har kamp mod FOC Farsta, og jeg vil sige, hvis vi taber den, så er vi ved at være godt og grundigt på den. Vi har tre kampe i afsnit. Det kan faktisk være, at det sidste IFK Eskilstuna, at det bliver den afgørende kamp, hvis det hele kommer. Vi skal snakke med vores hold omkring nedrykningsoverlevelsen her. Jeg ved ikke lige helt, hvad jeg skal sige. Det er en vigtig kamp, vores kamp for overlevelse. Ja. Der er ikke alle, der er tilfreds med det. Ja, okay, der er nogen, der er utilfredse, nogen der ikke. Ja, jeg har ikke det helt gode stemning i managers stemning i klubben, meget dårlig. Hold sammensætning, meget dårlig. Managers støtte, gennemsnitlig. Ja. Par spillere utilfredse, det er fedt. Jeg har ikke ret meget arbejde med, vil jeg sige lige nu. Jeg håber da, at jeg kan få dem overbevist om, at vi kan vinde de her to kampe. Jeg har næsten som om, jeg skal have det der trænerbadge. Jeg håber simpelthen, at jeg håber, at jeg når at få den, inden jeg bliver fyret. Det kunne være lækkert at få det. Det vil jeg sige. Fordi, ja, okay. Jeg har fået videre truppen, at de ikke er tilfredse med ledelse holdet. Det gør til, for svigen der. Du må gøre noget ved at forsvare, men det er sur pligt at komme på arbejde for tiden. Jeg ved det godt. Hvad skal jeg gøre? Vi skal spille fodbold for en eller anden der. Ja, den er ikke helt god, det ved jeg godt. Jeg ved det godt. Men giv mig nu lige tre sejre, så har vi en helt anden stemning i klubben. Det er jeg overbevist om. Jeg vil gerne have ham med Sola ind i stedet for. Han spiller, det er jo rimelig, altså moral, dårlig, rimelig, dårlig, ret dårlig, rimelig, dårlig, neutral. Okay, det er faktisk lige før jeg skulle have ham ind i stedet for alligevel. Han har lidt bedre moral end nogle af de andre. Ja, vi prøver. Vi prøver at se, om vi ikke kan gøre et eller andet ved det her. Det ser godt nok lidt skidt ud, men jeg håber, at vi kan gøre noget ved det her. Skal vi se her. Ja, vi prøver. Faste. Ja. Jamen, jeg tror ikke længere på den, det må jeg nok indrømme. Jeg tror simpelthen, det er slut for os nu. Ja, det er slut. Det er slut. Jeg kan mærke, at den der fyring, den kommer tættere og tættere på. Ja. Okay. Jeg har en anden taktik, jeg måske kan bruge. Nej, det har jeg ikke. Jeg har ikke den, jeg har ikke her. Ja. Det er faktisk slut nu. Det kan jeg næsten garantere. Jeg tror, vi får en Jeg tror, vi får en fyrsæde lige om lidt. Det må jeg bare indrømme. Vi har 5 point op. Der er 6 point at spille om. Det tror jeg desværre, det er slut. Men altså, vi kan jo stadig nå at kæmpe lidt for det. Vi tager en drastisk beslutning. Simpelthen, hvis det gør noget.
høje kanter. Jeg er nødt til at gøre et eller andet. Simpelthen så gør et eller andet. Altså lige nu trykker jeg. Jeg har så meget, at bare trykker. Jeg aner ikke, hvad jeg laver. Jeg prøver bare at få det bedste frem, folk. Prøv et eller andet. Der skal være lidt mere offensivt i hvert fald. Det her 4-4-2-fis, der er det duer ikke. Okay. Når man ikke engang kan lave en dribling, han går fremad, og man tager bolden med det samme, så det går nok skidt, mand. Åh, her. Ja. Jeg vil ikke sige, at jeg er skuffet. Jeg er jo skuffet over det her lidt. Du er bare ikke. Prøv at gøre et eller andet. Det er ren over. Det er ren survival lige nu. Fuldstændig survival. Det... kan næsten ikke være andet. Nej, men nu slutter jeg. Åh, oh, der. Skæld ud. Nu bliver jeg bare sur på dem. Nu er det en klub i opløsning. Fuldstændig opløsning. Det kan jeg lige så godt droppe der. Det må jeg næsten sige for tabt på den her. Ja, så får jeg rødt kort. Det er godt nok flot. Hold nu op, mand. Okay, jeg de har ikke lige en træner lige nu, der støtter mig ret meget. Ja. Det er ikke engang nogen centralt midtbandspiller, det er flot. Hvor det skulle bare være indgrebet. Strøm er overhovedet på defensiven. Sådan der. Famler lidt blinde lige nu, kan jeg mærke. Ja. Anyway, hvor skal vi så hen næste gang? Det kunne godt være eksotisk. Noget varmt, så tænker jeg, nu er der vinter udenfor, så det kunne godt være, at vi skulle se noget varmt. Kom fra Sverige, ja. Ja. Jeg tør næsten ikke at se, hvordan det gik med, er det gået med Frølund der, hvis de så overlever. Med den træner, de nu vandlede, så kunne det godt være, at vi valgte forkert. Så kan dem, der stemme på Frølund, der ligger og sidde og griner, det jo. Men altså, sådan er det hver gang, som journeyman. Der starter man et sted, og så... og så er det sådan, det er. Altså, det kan vi ikke lave om på, jo. Vi starter jo et sted, og jeg synes virkelig, vi har faktisk prøvet noget her. Det har vi. Ja. Når man taber 3-0 på hjemmebane mod dem, der er nærmeste rivaler i ligaen, så er der ikke meget mere at gøre. Jeg synes, ham der kan tabe der, jeg synes, han er en spændende spiller. Det er jo i hvert fald en, jeg vil følge. Måske hente med videre, hvor jeg nu kommer hen. Det kunne være sjovt at prøve at se, om vi får fat i ham. Jeg synes faktisk, han er den bedste spiller, vi har på den, altså i den her trup. Det er helt sikkert ham. Ham kunne jeg godt overveje at prøve at holde lidt ved. Og se, om vi kan... kender ham videre. Ja, 32. Hvorfor står der playoff der? Er vi sikre med playoff, eller hvad? Jeg tror ikke engang, der er. Altså... hvorfor er vi sikre noget playoff?
Kan de ikke rykke op dem der, eller hvad? Jeg tror ikke, vi sikrer playoffs. Det synes jeg, det virker mærkeligt. Det kan godt være, vi er der. Ja, det må tiden så vise jo. Nu er altså bare 1, 2, 3 spillere i karantæne til næste kamp. Mod tredjepladsen. Ja, vi hopper videre til næste kamp. Der er også ikke så meget andet at gøre. Godt. Det bliver så... skal vi igennem. Det bliver lige en lidt svær kamp med de her karantæner, kommer sådan til at se. Det... Vi vil så gøre et eller andet med det her hold her. Vi er på udebane. Vi skal jo ikke gribe lidt mere. Det er vi nødt til. På en eller anden måde. De der baks der, de er så også nødt til at komme lidt længere. De skal lidt længere frem. Det er de simpelthen nødt til. Jeg tænkte, at hvis vi nu bare kører sådan lidt defensivt på de baks, så ville det godt gå. Men det var et dårligt valg. Jeg tog det ikke engang. Måske. Jeg synes egentlig, at det kørte fint nok, da jeg ændrede taktikken, men... det er ikke helt blevet, som jeg gerne vil have det. Vi prøver. Jamen, der er ikke nogen, der har nogen stjerner overhovedet. Det er noget som helst her. Altså. Jeg er nødt til at prøve et eller andet nyt. Målmand. Nej, det tør jeg ikke skifte. Vi prøver lidt noget nyt. Jeg kender ikke alle de spillere. Jeg synes, de virker så ukendte for mig på en måde, fordi der er ikke noget, der sådan har lykkes i den her klub. Og det skinner bare lidt igennem det hele lige nu, synes jeg. Og jeg tror seriøst ikke på, at vi... at vi ikke overlever det her. Ja. Kom nu. Ja. Hvad gør vi? Der er ikke så meget at gøre. Det må jeg bare sige. Jeg tror... Jamen, det er det. Det er slut. Jeg tror simpelthen ikke på, at vi kan redde den her hjem. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Er der sindssygt 12 spil så dårligt? Jo, det skal være lige fra sidste Gentleman, hvor vi havde... jeg kan ikke huske, hvad det hed dengang, men der havde vi også svensk hold, hvor det sådan, det gik lidt samme historie som det her. Vi går ind og skal sikre overlevelse, men vi klarer den bare ikke. Det må vi se, det gør vi bare ikke. Det er helt forkasteligt, det her. Det er ikke særlig kønt at kigge på lige nu. Det må vi bare ærligt indrømme. Det er bare bestemt ikke særlig kønt. Og Smedeby, de er godt på vej videre op i den næste række. Jeg skulle sige liga, men det tror jeg ikke, det er. Næste række. Det er første division, må det være. Men svensk anden division, det er altså også... Det er overlangt med. Det må man bare ikke kende. Sådan der. Ej, var det fedt. Okay, vi er lidt mere med. Vi har udgjort indtil videre. Om vi kan afgøre det på sidste dagen, det er jeg så lidt usikker på. Kom nu da.
Hvad gør vi? Vi har faktisk en lille chance lige nu. En lille chance. Hvad får 25, 27, det er 2 point. Og så skal de tabe der sidste kamp. Så er en playoff, men jeg ved simpelthen ikke, om det her playoff, det gælder, om det gælder i det her nummer, der ikke er nogen liga under os. Der er manager sådan lidt forvirrende, men lad os nu se. Sådan der. Vi er sgu med igen, drenge. Vi æder med igen. Hvis der er en playoff-kamp i det her spil, det ved jeg simpelthen ikke, om der er. Men vi har stadig en kamp, vi skal have, og ja, først, når man lægger nu 12, de mangler stadig en kamp, og den bliver først spillet senere, det vil sige, at vi har ikke noget afgjort nu. De skal tabe deres kamp, og vi skal vinde og skal tabe deres næste. Og det kan mange mærkelige steder. Vi vinder sgu den her kamp, altså. Wow. Den her er sgu opgivet nærmest. Vores nye taktik, den virker sgu. Okay. Eskilstuna, de er nok oppe. Nu skal vi se, hvem de der... Okay. De skal møde Hundinger, de ligger nummer 2. Så skal vi gå, når de vinder. Det gør det simpelthen. Jeg blev fyret. Jeg fik sparket med det samme. Slut, brudt, finale, du. Ja, det er nok også... det er nok også fortjent. Jeg synes, vi gjorde, hvad vi kunne. Jeg synes, den der sidste kamp, der havde vi sgu godt nok nogle gode muligheder. Nå. Der er der heldigvis masser af jobs. Der er også Danmark, 3. division. 2. division AB. Kunne da være sjovt. Fik vi vores licens? Det tror jeg sgu ikke, vi gjorde. Blev det ikke annulleret så? Det ved jeg faktisk ikke, hvad vi gør. Nej, de har betalt for den. Jeg er stadig på kurset. Okay, vi har da lidt forskellige muligheder, vil jeg sige. Jeg ved ikke, om vi skal til Danmark, men det kunne da også være sjovt at prøve det. Nå. Dansk 1. division, eller 2. 3. division, kunne det også være noget. Lysing. Ja, det er så det sidste hernede. VSK Aarhus nummer 9. Det er det bedst placerende. De er både til på nummer 2. Og så ligger det dernede. Vejleby Rigskov Aarhus. Eller Vejleby Skovbakken Aarhus, undskyld. Det kunne faktisk være sjovt. Det kunne faktisk være rigtig sjovt. Nå, tilbage til jobcenter. Vi blev fyret. Havde nok også lidt regnet med, men nu er der noget at leve videre på. Nu skal jeg søge jobs. Og det kommer i næste afsnit. Hvem jeg søger, hvad jeg gør. Eller så vender jeg bare tilbage med, at vi har fået et nyt job. Jeg søger lidt rundt omkring. Lige nu, der... Jeg tænker på at søge noget i Danmark. Jeg skal ikke til Sverige igen, det gider jeg ikke. Slovakiet, anden liga. Kunne også være sjovt. Der er noget serbisk. Jeg ved ikke, hvor sjovt det Serbien er, men... Vi skal være noget arbejde. Bulgarien. Der er i hvert fald en stor trup. Balsik. Oprykker. Det bliver sådan noget igen, hvor jeg overlever så kæmpe. De er også bare tabt.
Nej, det er sgu ikke derude. Jeg vil sgu ikke derude i det der lige nu. Og jeg skal ikke til Sverige igen. Jeg gider ikke. Magter simpelthen ikke Sverige lige nu. Vi prøver at se, hvad vi kan. Det er tre danske hold. Dem søger jeg sgu. Og så... det gør vi lige med det samme. Lysing. Vejgaard. Og VSK Aarhus. Dem søger jeg i hvert fald nu. Så tror jeg, vi... Skal prøve lige at stikke en lille føler ud til AB. Så har vi noget serbisk her. Nej, det ved jeg ikke lige. Det er i hvert fald det, vi prøver. Næste afsnit, så har jeg nyt arbejde. Forhåbentlig. Nu må vi se, hvad det er, der. Det er. Åh, det er træls. Nå, pyt med det. Videre. Vi ses næste gang. Tak fordi I kiggede med. Hej hej.